Hej alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen tilbage til en ny video. I dag så har jeg en ny News & Info video til jer, og i den her News & Info video, så er det altså, jeg kommer til at dække, hvad der er sket inden for The Sims i de få seneste dage. Lad os starte med det første. I dag kl. 19, så er det altså The Sims, de går live på deres egen kanal, hvor der er, de sådan kommer til at offentliggøre den kommende pakke til The Sims 4. Det er i hvert fald det, mange simmere tror, hvilket jeg også tror, for der er blevet leaget en masse screenshots inde på internettet, og jeg kommer til at sådan vise de her screenshots her på skærmen, selvfølgelig, så I kan se, hvad der er, jeg snakker om. Og hvis I har fulgt med på min kanal, så er det, at jeg har lavet en masse videoer med sådan noget, en pakke, der kommer til Sims, som måske kommer til at hedde Tropical Paradise og Island Paradise og alle mulige navne. Og der er i hvert fald blevet leaget en masse screenshots, som faktisk altså sådan, som minder enormt meget om den her pakke, som vi sådan har snakket meget om, og jeg glæder mig egentlig bare til kl. 9 her i dag, for så glæder mig egentlig bare til at se, hvad det er, der kommer til at ske inden for The Sims. Og hvis du gerne vil, så må du meget gerne følge med på, på min Discord-server, fordi der linker jeg hele tiden til for eksempel artikler omkring en ny pakke til The Sims 4, eller så kommer jeg hele tiden til at opdatere med en masse nyheder, sådan med det samme, når jeg får de her nyheder vide-agtigt. Så ja, det vil i hvert fald være en meget god idé, at I gik ind og joiner min Discord-server, så det er der et link til i beskrivelsesboksen. Men i hvert fald, der er blevet leaget de her screenshots, og det er ikke kun det, der er blevet leaget. Der er også blevet leaget en beskrivelse af pakken. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal forklare det, men altså de her sådan beskrivelser, hvad man kan få i pakken. Det er lidt svært at forklare, men sådan cave futures, jeg tror det er det, de hedder på engelsk. Jeg kan ikke 100% huske det, men jeg tænker, at vi starter med at læse de første op. Og dem her er det altså blevet oversat af mig. Jeg har selv siddet og oversat sådan legit hvert evig eneste ord, så jeg er 100% sikker på det rigtigt. Og jeg tænker lige bare, at vi starter med det første, og det er, sæt dig tilbage og slap af. Velkommen til Sulani, hvor solen skinner klart, og nætterne er helt rolige. Sæt sejl på det glitrende vand i din kano. Svøm til din hjertes begær og udforske naturen på et vandfartøj. Byg et spektakulært sandslot og fange nogle rejer, og så møder du måske også en havfrue. Det er i hvert fald sådan den første, hvad kan man sige, tekst. Så er der så anden, og det er standplads eller hjælp. Bliv bevaret, ryd op på stranden, eller se din simmers blomstring over hele øen. Tag til bølgerne i en fiskeri- eller dykkerkarriere, eller bliv livredder for at holde lokalbefolkningen trygge under solen. Ingen karriere, intet problem. Simmer kan også gøre et par ugentlige jobs eller fiske til deres næste måltid. Så er vi videre til den næste, og det er engager i lokal kultur. Traditionen løber dybt på Sulani, og din simmer får lov til at opleve alt, hvad byen har bydet på. Hjælp din simmer med deres nye livsstil ved at deltage i grillfester, lære om lokale folklore, okay, jeg ved ikke lige, hvad det ord er, men never mind, smag i tropiske delikatesser, og chat med forfædrene fra øen. Og det var sådan den tredje tekst, som de sådan har ligget. Og så er der den fjerde og sidste tekst. Jeg ved ikke lige, hvad jeg skal kalde dem. Det er sådan cave futures. I don't know. Men den fjerde er altså, at du kan føle øens tropisk omgivelse. Eller omgivelser. Klæd den simmer i den tropiske tøjstil. Inspireret solen, sandet og bølgerne. Eller gør klar til vandaktiviteterne som snorkling og svømning. Det går af en rustik oase med hjemmeobjekter og slap af i tiki bar. I don't know. Alt er roligt, bortset fra lejlighedsvis solskoldning, når det er island living. Og jeg synes selv, at det her lyder som en meget sådan, spændende beskrivelse på den nye og måske kommende pakke til The Sims 4. Nu må vi jo se, hvad EA siger til den her livestream i aften, og hvis I gerne vil have, at jeg går live med den her livestream, så mærker jeg en skrund kommentarfelt, så skal jeg nok sende det til overvejelser, og så skal jeg nok informere på min Discord-server, hvis det er, jeg går live med, hvad kan man sige, en lille livestream-reaction på det, der kommer til at ske. Så ja, jeg håber i hvert fald bare, at I nåede den her video, og hvis I godt kunne lide, må du gerne huske den et like. Husk at følge abonnere på kanalen, hvis du er ny, og tryk på klokken ved siden af for at få en notifikation for hver gang, jeg uploader en ny video. Husk selvfølgelig også, at du er velkommen til at, like den her video, husk at abonnere på kanalen, og tryk på klokken ved siden af, hvis du er ny. Du er velkommen til at skrive noget i kommentaren, hvis du har nogle idéer til andre videoer, jeg kan lave på min kanal. Og så tror jeg ikke, der er andet at sige, end jeg håber, at I har haft en rigtig god dag. Og så må jeg også gerne skrive noget i kommentarfeltet, om I skal se
EA's livestream i dag, eller The Simpsons livestream i dag. Og om I tror, at det her måske er den kommende pakke til The Sims 4. Så ja, jeg tror ikke, der er andet at sige, end jeg håber, I får en rigtig god dag. Og så ses vi altså bare i min næste video. Se mig rigtig godt. Hej hej!